Hvad er det, du skal have? Hvad skal du have? En pizza. Vil du gerne have pizza? En pizza kommer lige om lidt. Pizza. Jamen, pizza er inde i ovnen. Den er ikke færdig. Prøv at høre. Den kommer lige om lidt, skat. Jamen, du skal nok få pizza. Hvad vil du gerne have? Hvad vil du gerne vil have? Pizza? Er det pizza, du gerne vil have? Ja. Hvor skal pizzaen hen? Ja, den er ude i ovnen. Prøv at se den her. Derude i ovnen er pizzaen. Men den skal lige være varm først.